Hvorfor har I valgt naturridning? Jeg har valgt naturridning, fordi at jeg rider rigtig meget derhjemme, og jeg elsker Island og racen, og så synes jeg, det er super fedt at komme ud på tur også, i stedet for bare at ride ind i hal. Det gør det lidt sjovere, uden at der skal være så meget alvor over det. Hvad med dig? Jeg valgte det faktisk, fordi at jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle vælge, og så havde min mor snakket rigtig meget om heste, og hun var glad for dem. Da jeg startede hårdt, var jeg faktisk mega bange for heste. Det har virkelig ændret sig nu. Nu elsker jeg at ride, og det er det fag, jeg allerhelst vil være med til. Hvordan er det her naturridning? Det er mega fedt. Altså, hesten er virkelig fed, og vi har en god lærer, og man kommer bare ud og oplever en masse ting. Og sådan, ja, det var hyggeligt og dejligt. Hvad er det? Hvad har I lavet i dag? I dag har vi været på en 3-4 timers lang tur, hvor vi først har ned til Katrine, en af lærerne. Og så har vi en pause, og så har vi holdt god galoptur på stranden og sådan noget forskelligt. Så det var bare en dejlig lang tur. Spændende tidning! Ja! Yeah.